Deltagerne er på plads i startboksen. Starten den går der til Copenhagen Golden Mile 2022. Frem fra start midt i banen, og den Nasjeta vil med frem og præge begivenhederne. Vi så, at nummer 1 Marci åbnede som bagerste heste, men foran Nasjeta udvendig Fantastic. 7 Fantastic frem til sin favoritposition, fuldt af nummer 8 Nasjeta. Derefter har vi nummer 3 Matchmaker siddende, fuldt af nummer 9 Christmas. Så følger langs inderkanten 2 King David udvendig på den. 6 Sir Churchill længere nede, 5 Aperola. Derefter 4 Nordic og sidste hest 1 Marci. Men rundt svinget har vi fortsat nummer 7, Fantastic, med indvendige 8, Nasjeta. Tredje på plads ligger 3, Matchmaker under Elion Chavez. Udvendigt 4, 6, Churchill, udvendigt på samme ejers 2, King David. Længere der bagved, nummer 4, Nordic, trækker godt op i ryggen på Sir Churchill. Men det er foran Fantastic fra Bettina Andersen, der er i front under Per Anders gruppe. Indvendig nummer 8, Nasjeta bliver helt inde ved kanten. I ryg ligger derude nummer 3, Matchmaker, er klar til sit slutstød. Nasjeta tager chancen og går frem ind på lige bane sammen med langt ude i banen gående Fantastic. Hvem er det så, der tager den rigtige vej hjem til stregen? Nu begynder King David at røre på sig. Matchmaker kommer op på indersiden af Fantastic. King David op på siden af Matchmaker, indvendigt i banen nummer 8, Nasjeta. Nu er det Matchmaker, der er helt fremme ved Fantastic. Matchmaker tager over, udvendigt Fantastic. Matchmaker kort i front. Fantastic prøver at stride mod Matchmaker. Matchmaker med lille overtag, udvendigt Fantastic. Fantastic er der hele vejen ind. Kan han slå Matchmaker? Det bliver... Matchmaker tror jeg vinder foran Fantastic i en knivskarp duel. Derefter fik vi på tredjepladsen 2 King David, men sikkert opløb det blev i Copenhagen Golden Mile med 2 heste side om side. Fantastic havde ført, Matchmaker kom op. Det så ud som om Matchmaker ville koble et greb, men den kæmpede hele vejen ind. Footstep in the sand, sønnen Fantastic under Per Anders Råberg. Og hvem er det så, der dykker rigtigst på målstregen? Ja, det kan vi måske få afklaret her. Her er det kort i front Fantastic, så kommer Matchmaker og får frie tøjler de sidste 3-4 spring ind mod stregen, og så er det som om, at den lige får en lille fordel, men så dykker den igen Fantastic. Nej, hvor er det spændende.